Hej. Nej. Ja, jeg kommer over for... Bare lad døren stå åben, det koster sgu ikke noget. Ja. Det er den, du har med. Jeg har set på den så længe på nettet, mand. Er du klar, hvad den kan? Er du klar, hvad den kan? Ved du hvad? Den kan alt muligt pisse, ikke? RGWB, ved du hvad det står for? Yes, alle farver, ikke? Ingen slæng, der vil der. Er du klar over? Den kan køre på wifi, ikke? Det vil sige, at jeg kan stå i Shanghai, ikke? Jeg har tit møder i Shanghai, ikke? Altså sådan der, når man har mange forretningsforbindelser, som jeg har, ikke? Så kan jeg stå i Shanghai og tænde min lampe, ikke? Og så er alle de andre her. Ikke? Ved du hvad? Jeg kan styre dem individuelt. Er det ikke fedt? Ja, men nå for helvede, men jeg må ikke installere det, det er derfor, du er her, ikke? Det er rigtigt. Ikke? Ved du hvad? Jeg har tænkt, at den skal sidde her omkring. Okay. Ja. Og det tænker jeg, det finder du ud af, at det skal bare give mening, ikke? Og det er fordi, når jeg får min svigermor på besøg, det er min spisestue, ikke? Er det ikke fedt? Er det ikke fedt? Har du set sådan en spisestue før? Ej, det har du ikke lige præcis, ikke? Og det er fordi, når jeg har min svigermor på besøg, hun kan fandme ikke se maden, ikke? Jeg bliver nødt til at have en fucking lampe op, men derfor skal jeg stadig kunne styre den, ikke? Så behøver jeg ikke at tænde den sammen med de andre, når hun ikke er der, ikke? Det er skide genialt. Ved du hvad? Prøv at inde ved siden af, ikke? Der har en biograf, ikke? Det kan du fandme også, men det kan du fandme... Ja, det bliver så ikke lige nu. Ved du hvad? Den der lampe, den skal op der. Og hvordan kan du pleje at have tryk til? Eller er det fint nok at... Skal der være tryk lovligt, eller er det fint nok at bare styre med min telefon? Nej, der behøver ikke være noget tryk. Så det er fint nok med telefonen? Ved du hvad? Ved du hvad, jeg bliver nok nødt til at have tryk, fordi hvis nu at lillemor hun er hjemme med svigermor der, og jeg er i Shanghai. Ej, eller hun kan bare ringe til mig. Jeg er på netværk over det hele, ikke? Ved du hvad? Der! Her omkring hun bare sidde der, ikke? Ja, men det kan være, at jeg skal rykke det derude, hun generer, når jeg skal sidde til fjernsynet, ikke? Ja, heroppe, ikke? Der. Et eller andet sted, der omkring, ikke? Ved du hvad, jeg kan lige i biografen, ikke? Det har du styr på, ikke? Det er godt, det.